Proces Podcast live fra Roskilde Festival. Det er den første af dagene, vi er herude. Og jeg er så heldig, at jeg får lov til at komme på besøg i React-teltet, hvor de gode drenge fra Rap Politics skal fortælle lidt smule om processen bag ved at kuratere. Så Mads og Manus, velkommen i Proces Podcast. Tak. Tusind tak. Fedt, mand. Det har været, jeg vil ikke sige længe undervejs, men jeg er meget glad for, at I vil være med til at lave det her. Ja. Og vi sidder jo i det dejlige, runde pagode-telt her engang, hvor... Lille dejlige telt. Lige præcis. Ja. Hvor I jo har holdt til i nogle år efterhånden. Hvor mange gange har det været efterhånden? Vi har været lige her 3 gange, og så har vi været over i øst en enkelt gang. Ja. Så officielt 3 gange, vil jeg sige. Første var ligesom en tester. Ja. Klart nok, ja. Og, jamen, vi skal snakke lidt omkring det her, fordi til dem, der ikke ved det derude, jamen så er React-scenen her et samarbejde, I har lavet. Det kan I lige selv begynde at lige uddybe lidt på om lidt. Ja. Men det samarbejde, I har lavet, hvor I præsenterer noget musik og nogle talks og noget aktivisme i dagene før musikprogrammet slutter. Så hvis ikke så meget fejl, så slutter jeres arbejdsuge faktisk på onsdag, når festivalen starter. Ja, det kan man godt sige. Altså, vores sidste programdag er tirsdag, og så onsdag rydder vi lige op. Og så har vi egentlig fri som sådan. Ja, der er sgu ikke så meget at tilføje. Der er sgu ikke så meget at tilføje der. Det er facts. Det er straight facts. Og nu hvor vi er ved det, lad mig lige høre lidt omkring sådan, hvornår begynder jeres arbejde med alt, der har med Roskilde Festival at gøre? Altså man kan jo sige, i år har det været en lille smule anderledes end de andre år. Vi kan godt lide at starte måske med at sådan arbejde med at booke og generelt tænke Roskilde i oktober. Faktisk samme tidspunkt som Roskilde også selv booker deres artister til de store kæmpe scener, ikke også? I år har været lidt anderledes, fordi vi ligesom har ventet på bevilling. Vi har ventet på den her fond, som skulle gå igennem, og den gik igennem februar. Nej, vi fik det at vide lige i starten af året. Helt i starten af året, juleferien. Okay. Ja, faktisk. Eller lige efter nytår. Så vi var ligesom fra start af et par måneder bagud, så vi har rykket lidt hurtigere i år, men det er ikke noget, vi ikke har prøvet før. Nej. Fordi at første år, vi var her, der var vi faktisk i præcis samme situation. Men som Mads siger, så plejer det at være omkring oktober-november, fordi i oktober, der plejer Roskilde at have nogenlunde styr på deres program. Og vi skal selvfølgelig have vores program clearet. Vi har været ude for en del gange, at der har været nogle mix-matches i forhold til vores program og deres program. Og så er det selvfølgelig klart, at de skal have første vælger, kan man sige, ikke? Ja. De har første ret på den. Ja, fordi fortæl lige lidt omkring. Altså, Roskilde har jo en bred musikprofil. Så det, man kan se over på scenerne her over på den anden side af broen, det er jo alt fra hiphop til popmusik til de største navne. Ja. Hvad lægger I vægt på i jeres booking? Jamen altså, vi lægger jo selvfølgelig vægt på rap og hiphop. Og det er jo det React er. React er et samarbejde mellem Rap Politics, Institut for Menneskerettigheder og Roskilde Festival. Rap Politics, vi arbejder med rap og hiphop som formidlingsværktøj, så vi arbejder mest med den genre, rap i hvert fald. Ja. Jeg tror også i rigtig høj grad, så fokuserer vi på oplysning og engagementsværdien i det. Så det kan godt være, at det ikke altid er det soniske, eller hvor stor en sådan populær bevægelse, der ligesom er i gang omkring en artist. Det er i højere grad, hvad er det for nogle aktivistiske greb, de bruger igennem rapmusikken. Raptivism, som jo er et udtryk, vi er rigtig glade for. Så jeg tror, mange af gangene er det i virkeligheden i højere grad, hvad er det, de talesætter. Og man kan sige, det er jo ikke bare underholdning. For os er det nok edutainment. Hvorfor er det, vi bruger rap og hiphop? Det gør vi for at nå de unge mennesker. Vi ved, det er et sprog, som kommer til udtryk i deres verdensbillede, deres fritid, deres tøj, de genrer, de lytter til. Men samtidig så kunne vi godt på en eller anden måde snyde dem til at blive oplyst og engageret igennem rapteksterne og også se, hvad der ligesom ligger mellem linjerne der. Så I sniger det hen på en eller anden måde? Jeg vil bare sige, at Rap Politics er den fedeste organisation. Og jeg nyder at arbejde for dem, og jeg elsker det sammenhold, de kan etablere omkring de her fælles opgaver, vi har. Og jeg sværger om evig loyalitet, og vil altid komme og gøre det igen. Straight up. LA DJ, som jeg lige har tilbragt 3 timer i bil hjem på Vejle med i fredags, til dem, der skulle være i tvivl. Hvis LA siger det, så er det rigtigt. Så er det straight up. Det var det gode crash der. Han gjorde det helt uden at vælte øl. Lad mig lige høre en gang. Jeg har været så heldig, jeg har været med i de 2 forgangne år, og lige tjekke det ud og så videre der. Og jeg kan huske, sidste år var der særligt en iransk kvindelig rapper, bosat i Berlin, som gjorde et stort indtryk på mig her. Lidt omkring, hvor får I inspirationen fra? I hiver nogle navne ind, som jo ikke bare er sådan noget run of the mill, det der lige foregår i København og omegn, men nogle store navne. Altså, hvor får I de her folk på radaren henne? Jamen, for eksempel sidste år havde vi en, der hed Otoy, og det var under alt det, der skete med Ukraine.
Og så tænkte Manus og jeg, vi vil rigtig gerne have en ukrainsk rapper. Så jeg begyndte egentlig bare på gravearbejdet. Og bare søgte på Ukrainian rappers, og så lidt længere nede på listen, så var der en, der hed Otoy, og det virkede til at være overskueligt, og noget, du kunne lade sig gøre. Og så var der jo selvfølgelig et kæmpe plus, at det var totalt politiske tekster. Otoy kom med, han er selv soldat og kæmpet mod russere. Mistede sin bror i krigen også. Og så rapper han også, så det var perfekt. Altså, det var rap-tivism. Så det er sådan noget, det er tit sådan noget gravearbejde. Nogle gange kommer de også helt for højre. Og nogle gange er det lavt hængende frugter. Men ja, det er lidt forskelligt i hvert fald. Jeg tror, vi er rigtig heldige at have et kæmpe netværk af aktivister generelt i Danmark, men som også trækker tråde til udlandet, fordi der er jo rigtig meget fokus på sådan det globale perspektiv i Danmark. Den geopolitiske situation er bekymrende, for at sige det mildt, og det har det egentlig også været de sidste mange år, vi har været i gang med det her. Så der har også de her netværkstråde trækker sig ud i den virkelige verden, så at sige, hvor vi har haft nogle rigtig fede indgange, og så har det også bare været en masse talebeskeder på Instagram og række ud til folk der, hvor de er. Vi oplever faktisk desværre, eller måske ikke desværre, måske egentlig ret fedt, at de formelle kanaler, som jo er nok mail stadig. Jeg er ret sikker på, at det bliver uddateret snart, men hele mailsystemet, det er i hvert fald ikke noget, der resonerer med rapperne, så vi prøver at ramme dem der, hvor de er. Og så skal vi heller ikke være bange for at spamme folk. Og lige så snart man så fortæller om projektet og fortæller om, hvordan det er en platform netop for menneskerettigheder, og hvordan vi kan bruge rap og hiphop til at fremme menneskerettighederne sammen, så er langt de fleste heldigvis enormt glade. Jeg vil så også sige, jeg tror, de priser, vi får folk til, er jo noget helt andet. Jeg tror, som standard betaler vi måske 10% af, hvad folks normale hyre er, netop fordi de tror på projektet. Altså, jeg tænker også på sådan noget som, jeg ved, at I er jo i jeres natur ekstremt politisk engageret og bevidste omkring lighed og bevidste omkring, hvad der foregår i verden. Hvordan er det at stå her midt i hjertet af drukfesten, som det jo er, og ligesom med sådan den forfatning, verden er i lige nu? Altså, hvordan kan I slå det fra, eller har I det hele tiden lidt på, eller sådan, hvordan tæller de to ting sammen, så at sige? Altså, Roskilde er bare sådan en boble, hvor når man kommer ind i den her boble, så er man lidt afskærmet for hvad der sker rundt omkring. Men så er React en boble inde i den boble, og det synes jeg fungerer rigtig, rigtig godt. At man kan blive oplyst stadig og husket på, hvad der sker rundt omkring i verden, men på en fed måde. Ja, klart. Har du noget? Jeg tror også, jeg tror generelt har Roskilde Festival historisk, det er jo en non-profit festival. Som Nordeuropas største festival er det jo fantastisk, at der rent faktisk alt overskud går til nogle virkelig fede formål. Så jeg tror også, dem, der kommer på Roskilde, i højere grad har været eksponeret for aktivisme i forbindelse med festivaler. Der er jo også et stort Arts and Activism-program, som vi jo er en del af. Og så oplever jeg i hvert fald, også for mig selv, da jeg var 15 og startede med at komme hele ugen på Roskilde Festival, så oplevede man hurtigt, at man er i opdagelsesmode. Dine antenner er ude på en helt anderledes måde. Det kan være, at du er lidt mere frisk på at prøve nogle ting i teltet, man ikke helt har prøvet før. Det kan være, at du er frisk på at tale med nogle mennesker, du typisk ikke vil tale med på Nørrebro, og så videre. Så jeg tror også i virkeligheden, den boble Roskilde Festival åbner rigtig mange muligheder for at få nogle folk ind i det her telt og blive engageret i nogle forskellige menneskerettighedskampe, som de ikke ellers ville blive eksponeret for ude i den virkelige verden. Der er et godt svar og meget, meget velreflekteret. Hvad har I af regler og dogmer, når man kommer ind i de her 25-20 diameter, der ligger her? Altså, er der noget, man skal være opmærksom på? Skal man lige være med at tage en ølbong der, eller hvordan kurterer det? Hvordan styrer det? Man må gerne tage en ølbong her, det må man da gerne. Og det også, altså, når der ikke er program, så om aftenen, så ser man tit, at folk kommer over og hænger ud og sådan noget. Det er mega hyggeligt. Det er sådan en lille safe space herinde, men under programmet, jo, jeg tror, at det er meget naturligt, når man kommer ind i det her telt, at der ligesom er en eller anden form for alsidig respekt omkring tingene. Der er ikke en code of conduct, der er ikke en måde, man skal opføre sig på. Det er også meningen, vi gerne må udfordre hinanden her i React-teltet. Vi må gerne sige ting, som normalt ikke bliver sagt og sådan noget der. Så ja. Har du noget til det? Jamen, jeg tror, det vigtigste jeg tror, det er rigtig svært at skabe safer space på Roskilde Festival i forhold til, hvor mange ting, der foregår. Samtidig så er vores folk også, de har været igennem kurser på Institut for Menneskerettigheder, netop omkring inklusion og omkring, hvordan man på en eller anden måde skal rumme alle typer og alle holdninger. Så jeg tror, vi prøver at møde folk med et smil og en interesse og en nysgerrighed. Og det tror jeg i rigtig mange situationer får folk
til at vende om, fordi at jeg tror, i dagens politiske verden, og i dagens verden, hvor det hele nærmest foregår virtuelt, hvor man kan gemme sig bag en skærm, og folk er klar på mundhuggeri, så når man bekæmper ild med vand i stedet for ild med ild, så bliver folk nærmest overrasket. Og vi har jo oplevet folk, der kommer forbi, som er helt sådan klassisk toxic masculinity, store drenge på steroider, hvor der står fisse skrevet hen over deres bryst og så videre, og de har gået og trænet hele fucking året, fordi de bare skal ned og lægge så mange damer ned som overhovedet muligt på en uge. Perfect fucking week. It's a thing, man. Og så når de kommer ind og ser os møde dem med en helt anden form for nysgerrighed og en velkommenhed, så ofte føler vi, at det er noget, der bliver taget rigtig godt imod. På samme måde oplever vi også med vores unge mennesker, som jo ofte er på kanten af loven, eller i hvert fald har siddet på de bagerste rækker i skoleklasserne. Når vi oplever at give dem et ansvar, og et reelt ansvar, at tale til dem på deres måde, i deres øjenhøjde, så er det faktisk noget, de griber, noget, de tager virkelig alvorligt og løfter opgaven. Det stemmer jo perfekt overens med Repolitics-kurserne. Jeg har også været ude og undervise nogle gange, skal jeg full disclosure redegøre for. Så ja, og det stemmer meget godt overens med den oplevelse, jeg har oplevet, når jeg har været med og haft en mentor på, der underviser. Hver eneste gang, der kommer en, der måske har nogle holdninger, som ikke ligger inden for de her, vi kan godt kalde det måske sådan lidt mere, det ved man siger, men måske lidt mere venstrelæne i nogle sammenhænge, hvordan man så møder dem. Og jeg føler faktisk, det er rigtig fedt det der med, at coachen altid går ind og så siger, hvorfor siger du det? Hvad mener du med det? Hvad er det? Hvorfor har du det? Fordi i virkeligheden er ingen holdninger forkert, og der er jo ikke nogen af os, der eksisterer. Vi er ikke nogen af os, der øger. Altså, vi er jo alle sammen påvirket, og vi er jo summen af vores forskellige miljøer. Og hvis man er i en drengecamp, hvor der sidder 12 gutter, og det er fodbold, og det er høj stemning, og det er pattesutter, og det er you name it, så får man jo også det der sådan, så er det ligesom normen. Så er man udenfor, hvis man faktisk måske bare gerne vil finde en eller anden sød flørt og bare være sammen med hende og hænge det ud og sådan noget. Altså, så det er ikke, så det er også, det er virkelig vigtigt at forstå, at alt stammer jo et sted fra, på en eller anden måde, ikke? Nu hvor vi snakker her engang omkring, hvad det har været og hvad det er og sådan nogle ting. Har I en eller to fede historier fra de år, I har været her, hvor I tænker sådan, det her det er bare så meget essensen af, hvad vi er og hvad vi gerne vil med React på Roskilde Festival? Det er et virkelig godt spørgsmål. Starten på sidste år. Der er også Tariks panelsamtale. I got him thinking here. Det er jo fordi, at vi har 18 programpunkter, og det har vi haft alle år, og de alle sammen har en historie hver, som altså, du startede jo med at indlede den her samtale med, at du havde sendt spørgsmålene på forhånd. Det er jo ikke ens betydende med, at vi har læst dem på forhånd. Du ved, altså, det er jo også hiphop-tid her omkring, ikke? Så altså, jeg synes, den er rigtig svær. Jeg tror, at det, der for mig har været det største overordnet, har været at se, hvor mange forskellige falsetter og følelser React-teltet kunne rumme inden for et enkelt indslag. Og jeg synes, det er ret svært at pinpointe, fordi det er egentlig noget, der er sket så mange gange. Men vi har haft i løbet af en 50 minutters indslag, har vi oplevet, at folk har grint, grædt, råbt, forsonet. Og den rollercoaster ride, tror jeg er sindssygt svært at finde noget andet sted i samfundet. Og jeg tror ikke kun det er os, jeg tror også det er Roskilde Festival selv, som netop har været med til at bidrage til den her tanke om, man er i udforskelsesmode. Og også, at man har følelserne ude på tøjet. Mange har glædet sig til det her. Mange har måske glædet sig til nogle af indslagene. Mange føler sig måske provokeret af nogle af indslagene. De føler sig ikke repræsenteret af det. De føler måske, at det kan være lidt ekskluderende. Men samtidig så tror jeg også, det er et sted, hvor man kan komme ind og få tjekket sit eget privilegie. Og finde ud af, hey, samtalen behøver ikke altid handle om dem, der ligner os. Og det er jo en sjov ting, fordi som jeg husker Roskilde Festival, er det jo været meget hvide cis-mennesker, altså sådan folk, der ligner os tre, og kommer i de samme kredse og dyrker det samme og sådan noget, hvor jeg føler, at de senere år er der kommet en større opblomstring af folk, der måske falder lidt udenfor, altså vil tilhøre, er minoriseret i højere grad. Ja. Og jeg føler også, at der er blevet catered for det, og der er også en forståelse af, at du kan godt tage på Roskilde Festival, selvom du måske ikke vil ligge i et Harald Skrald-telt og slage ølbong i 8 dage og ikke gå i bad, du ved. Der findes mange måder at gøre det på. Du kan også tage hjem, du kan også komme 2 dage, du kan også, altså, er det noget, I oplever herude også? Er det en opfattelse, I deler? Helt sikkert. Jeg føler også, at det bliver mere og mere normalt, at folk faktisk pendler frem og tilbage. Men altså noget, vi også har pushet på over for Roskilde, har været åbningen af muligheden for at kunne købe billetter til First Days, som jo er Arts and Activism-dagene. Fordi jeg tror, der er rigtig mange mennesker, som måske forbinder festivalpladsen og de officielle programdage med hardcore druk,
lidt beskidt, lidt støvet, manglende toiletpapir på toiletter osv. Men for os at se, er der så meget mere på Roskilde Festival. Der er så mange flere stemninger, der sker ude i campsene. Vi har også outreach-hold derude netop at tale om menneskerettigheder rundt omkring i campsene og sætte nogle rigtig fede diskussioner og samtaler i gang. Og jeg tror, det kunne være sindssygt fedt at prøve at retænke, at en festival behøver ikke bare være det, vi alle sammen forestiller os. Os, der har været her i rigtig mange år, vi har en eller anden sådan forudindtaget holdning af, at det her skal være ligesom i 2007. Og nej, mindre regn. Mindre regn på publikum, men hvorfor skal det det? Hvorfor skal det ikke være det, folk har lyst til at det skal være? Og Elias Sedak, en fantastisk digter, som vi havde til at skyde programmet af i dag, han sagde det så fint, hvor han sagde, at festival er jo en individuel ting. Det skal være, hvad man selv har lyst til at gøre det til. Og det føler jeg faktisk, vi kommer tættere og tættere på at opnå netop på Roskilde Festival. Kæmpe fan af det. Kæmpe fan af, han siger den. Det synes jeg virkelig er godt lagt ud. Og en fed måde at ligesom se på, at man skal gå lov til at forme det, og at du ved, din frihed stopper lige så snart du begynder at gøre krav på andres, ikke? Du ved, hvis du er upassende, hvis du hele tiden pifter af damerne og går og laver scorecards og hvad man nu ellers har set i tidens løb, eller laver gypsy traps, eller hvad det nu ellers er andre bedagede ting, vi ikke ser så meget af længere heldigvis, jamen så begynder din hygge at gå ud over andre, så begynder det at være på bekostning af andre for mere nederen oplevelse. Og så skal det jo ikke være. Nej. Okay, vi skal til at wrap up, drenge. Jeg er så glad for, at I har taget tid nu til at sidde her. Jeg er lige præcis wrap it up. Er der noget, spørger jeg nu, så lidt ledende som overhovedet muligt, som I glæder jer til at præsentere på årets program her på Altså, the most obvious answer er jo selvfølgelig altså hele programmet er fantastisk. Og det er faktisk et virkelig stærkt program. Det er der flere, der har sagt, det er et vanvittigt stærkt program, vi har alle dage. Men tirsdag kommer Greta Thunberg til en panelsamtale. Det er enormt vigtigt også at nævne Dalia, men også Nina Sigurdsson, som sidder i samme panel. Yes. Altså hele det panel bliver fantastisk. Det er også lidt synd for de andre, fordi det er nogle virkelig fantastiske aktivister, der kæmper for hver deres sag. Og Operation Dagsværk. Ja, men, det er dem, der har det er dem, der står for panelsamtalen, og man kan sige, når man er i panel sammen med en, som er så stor globalt som Greta Thunberg, så tror jeg, det er rigtig svært, men generelt hele den panelsamtale glæder jeg mig enormt meget til. Ja. Der er flere end det, vil jeg sige. Jeg glæder mig sindssygt meget til Amnestys panelsamtale, som du er en del af, Mads, om hadtale. Men vigtigst af alt, så tror jeg også, at ofte, for mig i hvert fald, så er jeg blevet overrasket der, hvor man mindst forventede det. Ja. Nogle af de absolut bedste indslag har været dem, jeg ikke engang har tænkt over. Så jeg tror i virkeligheden, hvis man ikke ved, hvem det er, der er på næste gang på React-scenen, så er det der, man skal tage ned og blive overrasket. Ja. Det tager vi også med videre. React, Rap Politics, Roskilde Festival, First Days. Hvis du er derude i vest, men du kan også krydse broen, du kan cross the bridge og komme ud og få noget åndelig næring. Få noget lidt andet end ølbongen, få noget lidt andet end ølbowling. Det skal der også være plads til. Men kom over og tjek det ud. 18 programpunkter. Vi er igennem den første dag nu, når vi sidder her og optager. 12 tilbage. Det er helt fantastisk. I skal have tusind tak for, I gad at snakke med mig, Manus og Mads. Og have den bedste festival. Jeg lytter til Proces Podcast på Roskilde Festival. Kan I have det skønt derude? Repolitics!